Rungsted Gymnasium er et sted, der rummer rigtig mange forskellige mennesker, og det er det, der gør det rigtig spændende. Der er rigtig godt sammenhold, og man møder mange forskellige mennesker, og har mange klasser på kryds og på tværs. I frikvartererne kan man sidde lige hvor man vil, og man kan snakke med alle. Lærerne går meget op i, at der er noget til alle elever, og derfor så er det også til dem, der vil have en ekstra udfordring. Vi sidder og laver forsøg med elastisk stød, for at se om impulsen er bevaret. På Rungsted Gymnasium bliver man udfordret som elev. RG Talent, hvor man udfordrer de bedste elever på Rungsted Gymnasium til at blive endnu bedre. Jeg har opfundet sådan en maskine, som der kan nitrogenpakke din mad, som der sørger for, at maden kan holde sig længere. I de her 3 dage har vi Innovationsfestival. Hele ideen med det er, at man skal prøve at arbejde på en helt anderledes måde. Altså man skal tænke helt ud af boksen. I innovation der finder man på nogle idéer. De her idéer, dem kan man bygge videre på. Og til sidst så kan man ende ud med et produkt, som kan ændre andre folks liv. Hej, jeg hedder Sikander, og jeg dyrker basketball på landsholdsplan. Det at være Team Danmark-elev betyder, at jeg har både har tid til gymnasie og sport på højt niveau. Jeg kan få slettet mit fravær, hvis jeg nu har stævner eller kampe eller træninger. Det at have et gymnasie, der bakker op om mig og min sport, det betyder helt utrolig meget for mig. Så Renshni Hengao Singh. Mit navn er Benedikte, og jeg går i Global Society-klasse her på RG. På Rungsted Gymnasium er rigtig mange forskellige studieretninger, så de kommer til at passe præcis til hver enkelt elevs interesser. Jeg har kinesisk, og jeg har været på en rigtig fed studietur til Kina. Renshni Hengao Singh. Så jeg har fragt alt fra æsel til fiskeøje, så det var en sjov oplevelse. True, yes. It says here that equality is a value of American people. Min studieretning, Global Society Class, findes også i 2 andre former, med nogle, der er mere businessorienteret og nogle, der er mere orienteret på science. Jeg hedder Mathias. Jeg går i 3.K, som er musikklassen her på RG. Det fede ved at have musik, det er ligesom, at du får lov til at udfolde dig kreativt, og så en dag i skoletid. Det bedste er at lære en masse mennesker at kende, og feste og hygge sig og introtur og studietur, og der er så mange sociale ting. Det jeg tager med mig fra gymnasiet, det er at finde ud af, hvordan man klarer sig ude sammen med andre mennesker, og hvordan man læser videre, og hvad det kræver at klare sig ude i verden. Mit gode råd til de nye førstegear, der skal starte næste år. Nyd det. Det er overstået så hurtigt, at I ikke falder det. Og også, det bliver hårdt, men det er det hele værd sidst.